Nå, men nu skal vi have kigget på det her med betinget visning af noget data. Og hvis vi lige kigger på vores fashion site, så er det jo noget med det her med, at produkterne de kan være på udsalg eller på tilbud, og de kan være udsolgt, eller de kan være begge dele. Eller de kan bare være normal pris. Så afhængigt af, om der er en discount eller ej, så skal vi vise den, og så skal vi eventuelt beregne en ny pris. Og hvis produktet er udsolgt, så skal det også tydeligt fremgå. Så det er det der, og det skal vi jo så tjekke i vores kode. Og jeg har jo prøvet det før, kom jeg lige i tanke om, hvis I kan huske dengang, I byggede spil helt tilbage på første semester. Der var der jo også noget med, når spillet var færdigt, så skulle I jo tjekke, om man havde point nok, for at finde ud af, om man havde vundet, eller man ikke havde vundet. Og alt efter, om man havde vundet eller ej, så skulle man vise en vinderskærm eller en taberskærm. Så det er faktisk det samme. Og det var jo noget med nogle if-sætninger. Så lad os lige prøve at genopfriske, hvordan er det nu, man gør det. If og if-else. Jeg har skåret helt ind til benet, så i JavaScript, så ser det sådan her ud. Man skriver if, og så en parentes, og inde i parentesen, der sætter man en anden betingelse, og så nogle tuborgklammer. Hvis det her, så gør det her. Og så kan man skrive else, ellers så gør noget andet. Det er så ikke, det er ikke nogen betingelse, sjovt nok. Else, man kan godt bare nøjes med en if. Og så var der jo noget med, at man kunne lave betingelser på forskellige måder. Man kan enten sætte noget lig med noget, eller noget større eller mindre ind. Så der er så lidt forskellige muligheder for at sætte de her betingelser.